Robinson-ekspeditionen. Det endelige opgør. Sponseres af Se og Hør. Lagt vild natur. Thyboer protesterede i dag på ny mod kæmpe vindmøller i Østerild. Anne-Marie Sommer har ventet i 17 år. Derfor skal hun til koncert klokken 2. Og næsten 2 timer senere gav den øverste del af tårnet efter at styrtes i jorden. Sammenstyrtningen har givet problemer for tv, radio og telekommunikation i hele området. Der er dog ingen, der er kommet noget til. Det var lidt svært at den berømte Invita-kvalitet. Følsomt og opløftende. Ewan McGregor spiller Renton. Det gav ham billet til Hollywood og hovedrollen i den amerikanske udgave af Ole Bornedals Nattevagten. Åh, mor. Wolfgang Amadeus Mozart. Så vær med fra starten fredag aften. Kære Tiny Toons, jeres film er fuld af finfølelse, mening og hjertevarme. Hvad med at vise en film om folk med store numser? I skole. Tango, have you always been alone? Det betyder ikke noget. Det passer mig fint. Den kører en halv time hver time uge for at låse stikpakke. Så det er okay? Er det bedre? Den hedder 33. Western